Goddag og velkommen til min kanal. Film det er for ikke din kanal. Jo. Cut. Okay, som sagt, det her det er ikke min kanal. Det her det er en kanal med ham og mig. Yes. Og det her det er en kanal, hvor vi kalder os Film for You. Og det er en, hvor vi laver videoer. Ikke sådan vlogs, gaming, alt muligt. Alt det der. Vi laver rigtig film. Sjov film. Film. Sådan en film. Og rolig Philip. Rolig. Så behøver du ikke være noget. Og jeg hedder... Men så behøver du ikke være noget link. Rolig. Just hit my balls. Nå, men det her det er mig, som der hedder Lasse. Og jeg hedder Philip, og han hedder Lasse. Nej, og han hedder Mads. Ja, der er bare Mads. Og vi kalder hinanden Philip. Og Eber, Mads og mig nogle gange Isen. Men det skulle lige meget. Men altså, der vil komme sådan nogle forskellige videoer, og det vi håber, de gider os med på, så Abonner for fan! ja, det er bare det, vi vil sige. Altså, vi håber, at I vil se den her video, og Like, del og abonner. alle de her videoer, så Farvel.